Hej så alle sammen, og velkommen til den her video her. I den her video her, der skal vi lave en Temu unboxing. Det er rigtig fedt. I dag er den 3. april, og situationen er lige nu, at pakken er i tolden. Så der er godt nok et par dage, før jeg får pakken måske. Men jeg har lavet opdateret, så hej så sammen, det er stadig den 3. april, og der er en lille update på pakken. Den er nu blevet frigjort fra, eller den har gennemført 12 inspektionen-agtigt, så det er fedt. Så det er spændende at se, hvornår vi får pakken. Hej så sammen, update på den 3. april. Om aftenen her, min pakke er ikke kommet i dag, så jeg så den kommer i morgen. Spændende at se. Og husk, hvis I kan lide den her video, gå ned og smid et like, og I må meget gerne klikke subscribe, fordi det hjælper mig til at vide, at I gerne vil se flere videoer for mig. Så jeps, tak fordi I giver sig med, og vi ses i morgen. Hej og som velkommen til fredag den 4. Min PlayStation bliver hentet fra 12, så vi må vente og se, hvornår den kommer. Jo, alle sammen. Jeg har fået pakken. Forhåbentlig så er alle tingene i dag, så lad os bare komme hjem og se på tingene. Sådan der pakken, så har vi simpelthen fået pakken her. Så nu der skal vi til at åbne den. Der skal også åbne den op her. Så der er simpelthen en masse ting her. Lad os starte med den første her. Vi har sådan en bjørn her til min kæreste. Jeg skal lige til at have fået den åben. Sådan der faktisk, så har vi simpelthen fået den åbnet. Den ser sådan her ud. Den er egentlig mega fed. Ja. Okay, videre til den næste ting. Der har vi nogle former for sko-agtigt. Sådan der åbner den. Så lad os bare prøve at se på det. Åbner vi her. Så den der. Wow! Skal der nogle form for hjemmesko-agtigt? Lad os bare lige prøve den på. Sådan der, folkens, som I kan se her, har vi den på her. Jeg synes, de er mega fede. Mega behagelige at have på, så de er mega fede. Okay, så til det næste har vi sådan et kostume her. Det skal jeg ikke vise på videoen, fordi det er min kæreste. Så det kan vi fortsætte at vise, når de kommer. Men så har vi simpelthen sådan et sæt her, som vi så skal prøve på. Der er et par bukser her, sammen med en hoodie halvtrøje her. Så lad os bare prøve det på. Så der er pakken, så har vi simpelthen fået det på. I kan se benene her. Det ser meget fedt ud. Og så sådan en hætte med her. Så det kan super godt lide. Lad os hoppe videre til næste ting. Næste ting vi har, det er altså den her. Tror jeg vist nok det. Jo, det er en jakke her. Så lad os egentlig bare få den på. Sådan der, så har jeg simpelthen fået den på. Den er rent faktisk mega fed. Lidt tynd i det, men ja. Og så også sådan en hætte her med på. Så ja. Jeg synes den er mega fed. Det er dejligt. Videre til næste ting. Okay, faktisk. Så er der sådan en rød hoodie her. Der skulle egentlig have været 2, men jeg kan se, at jeg kun har fået bestilt 1. Men pyt, der står His Angel på. Så det er altså en til min kæreste. Sådan får vi ikke prøvet på. Det er egentlig igen noget, som hun får lov til at se. Det kan I se på vores kanal. Jeg lægger et link i beskrivelsen, så kan I gå og se de ting, som vi ligesom skal bedømme. Og som den sidste ting, så har vi en ring her til min kæreste.
der er, jeg ved ikke om I kan se det, sådan et kranie på, og så sådan en blå diamant, så det er mega fedt. Men i hvert fald, så vil jeg sige tak fordi I så med på den her video her. Hvis I kunne lide den her video, så kan I ned og smide et like, og kommentere om I vil se flere af sådan nogle videoer her. Tusind tak fordi I så med, og vi ses bare i næste video.